Goddag og velkommen til Udbyttebror. Velkommen. Jeg sidder som altid her med min partner in crime, Udbyttebror Kent. Ja, jeg sidder her sammen med dig, Rikard. Og i dag så har vi et program, som vi plejer. Det har vi. Det starter med nogle udbytter. Mm-hmm. Så går det over i nyheder. Ja. Lidt efter går vi til ugens emne. Ja. Som vi lige har omdøbt til, er investering i et deltidsarbejde. Eller deltidsjob. Ja. Og hvad det handler om, det kommer vi ind på, når vi når til det. Så er der selvfølgelig ugens citat. Mm. Det er efter en lille disclaimer. Ja. Så vi ikke tager ansvaret for din økonomiske lykke eller ulykke. Ja. Og så kigger vi lidt fremad. Det gør vi. Og så slutter vi af med et lytterspørgsmål, som vi har fået i løbet af dagen og besvaret. Ja. Så. Men Kent, har du ikke lyst til at starte? Jo. Vi er tilbage på, at det har været en kedelig uge. Sådan sagt. Men altså, den har også varet 3 dage, ikke? Jo. Onsdag, torsdag, fredag. Første, anden, tredje. Jeg har fået DX 78 cent. Det har han altid givet. Den kender vi. Han vil trykke ved. Og så har jeg fået weekly med 2 cent. Ja. Og det var så det. Det er lidt af en nede for sidste uges high. Men sådan er det bare. 80 cent er det hele. Det er både for ugen og for måneden. Sjovt nok. Ja. Det er ikke dumt stadigvæk for 3 dage. Altså, du skal huske på, det har jeg bare sket midt på en uge, mens jeg har gået på arbejde og lavet alt muligt andet, og slet ikke tænkt på investering. Eller, det har slet ikke investering, men hvor jeg i hvert fald ikke gjort sådan noget Ja. for dem. Det er jo egentlig meget rart. Ja, altså, det er jo ikke nogen pravende timeløn. Nej. Cirka 4,5 kroner på 3 dage. Ja. Men du har ikke skulle arbejde for dem. Nej. Om du så har ligget i koma, så er de kommet alligevel. Det er det. Så det er udmærket. Det er der jo ikke så meget at sige til. Hvad med dig? Jamen, det er jo sådan lidt en slutning af måneden er gang i. Mm. Og så starten, der sker ikke så meget. Så jeg har fået 2 cent fra Weekly. Jeg har fået $1.04 fra DX. Mm. Og så har jeg også den, der hedder PFLT. Nå. Som jeg købte for 4 måneder siden. 5 måske. Tiden flyver. Ja. Men den har i hvert fald givet mig $2.46. Sådan. Så jeg ender på $3.52. Så kom der lidt tvunget ind alligevel, ikke? Ja, det er sjovt nok det tal, som jeg plejer at få fra Orkut. Ja, det er lidt sjovt. Så Ikke haha sjovt, men lidt pudsigt måske. ja, jo. Det skal nok gå. Så kan vi lige så godt, vi har kigget lidt i krystalkuglen, ikke? Mm. Næste uge, den bliver frygtelig kedelig. Ja. Der er 2 udbytter. Ja, jeg har ikke kigget, så... Nej. Men du har kigget. Jeg er meget overrasket. Jeg skulle være meget overrasket, hvis du har mere end 2. Okay, det skal nok passe. Men så er der heldigvis en uge efter det. Mm. Og endnu en, og endnu en. Ja, jamen, præcis. Jeg har jo kigget lidt fremad til gengæld. Ja. Og jeg ved, der kommer en lille smule specialudbytter. Både i november og i december. Ja. Og nogle af dem, de giver sig gas. Ja. Så det skal nok sjovt. Og hvis du er i tvivl om, hvad for nogle vi snakker om, så kan du høre vores afsnit juleindkøb for en udbyttebror eller søster. Ja. For vi lavede her for et par måneder siden. Ja. Hvor vi snakker om de her, der giver noget ekstra. Ja. Og en lille teaser. Der kommer også nogle i november. Mm. Så det skal nok blive godt. Ja. Så så er der vel ikke så meget at sige om det. Man kan sige, hvad der ligesom skete, det er, at jeg har jo rundet den første. Hvilket betyder, at det der, vi traditionelt set køber. Og jeg har købt den her Yieldmax ETF. Den, der hedder NVDY, som er en tracker Nvidia. Jeg havde råd til 8 styks. Ja. Så det har jeg købt. Og hvis den holder, de er meget frem og tilbage jo. De har jo ikke det samme udbytte. Men jeg tog og regnede sammen, og tog et vægtet udbytte, det vil sige, at jeg tog alle tallene, der lagde sammen, og så dividerede med antallet af udbytteringerne, jeg ligesom havde lagt sammen. Ikke? Ja. Og til det, så giver det jo et sådan lige til. Og hvis det går, som det har gået, og sådan op og ned og plus og minus, så vil det give cirka $6.60 for den her i november. Ja, det er da ikke dårligt. Ej, det er ret flot. Og det skulle sige, det er jo bare sådan, det kan jo være oppe eller nede, så jeg ved det ikke. Og det er jo både godt og skidt på sådan nogen her. Det er jo, at det kan hurtigt gå op, og det kan også hurtigt gå ned. Ja. Så sådan det. Kan du huske, hvor mange penge du købte for? Jeg købte for 1242, tror jeg. Dansk kroner. Ja. Så, ja. Okay. Så den kostede omkring 20 kroner, eller $20, mener jeg. Passer det ikke meget godt? Jo, det passer nok. Ja, så er det $160 cirka. Ja. Ja, det er nok meget godt. Ja, så det glæder mig til.
så må vi se. Det kommer jeg lidt tilbage til senere. Jeg var jo fast besluttet på at købe nogle Kony. Så kom jeg lidt i tvivl. Den del vender vi tilbage til. Men så købte jeg dem alligevel. Ja. Og jeg har fået 17 styks. Ja. Og det er jo en udbytteprocent, der ligger lige omkring 74,23. Eller de gjorde den i hvert fald sidste gang. Eller ud fra sidste og første betaling. Ja. Så hvis den står til troende, at det ligger sådan cirka samme sted, så får jeg lige under $20 i udbytte for den. Okay. Og jeg går sådan og opdaterer næsten dagligt til Seeking Alpha, for lige at kigge på, om de har deklareret noget. Okay. Jeg ville ønske, at jeg kunne finde et sted at sætte sådan en stokalarm. Det kan jeg garanteret. Sådan en dividendealarm, når de er ude. Ja, muligvis. Muligvis, hvis jeg betalte for at bruge Seeking Alpha, ville jeg kunne få det. Ja, det kunne nok godt. Men så mange penge har jeg da ikke. Nej, ikke nu. De er faktisk rimelig dyre. Er det? Ja, det er de. Okay. Så. Men $20 ekstra i udbytte, det er not too shabby. Nej, det er slet ikke. Kan du huske, hvad du købte for cirka der? Ja, jeg købte for $352. Okay. Så 13 af dem, de går til kommission. Så 339 må det være, ikke? Ja. Jeg kan knap huske, hvad du sagde, det var kanaltal var. Så det kunne jeg ikke lige følge med i regnstykke. Men det var også 352, ligesom det udbytte, jeg har fået. Det jeg får i årkort. Det er bare ugens tal, var. 352. Det kunne være, jeg skulle spille noget lotto på det. Jeg får 7 rigtigt med 3 tal. Ja, så må man lege lidt med det her. 3 plus 5, det er 8, og så tager man også den med. Så er vi jo rigtig ud af gambling. Ja. Så kan jeg lige så godt finde sølvpapirshatten frem. Ja. Nå, men i hvert fald, det bliver jo spændende. Og jeg kigger også lige lidt frem i kalenderen, for hvad der kommer af upcoming dividends. Og det ser godt ud. Ja. Det ser ud til, at mit mål om at nå $100 i december, det når jeg ikke. Nej. For jeg når det måneden før. Ja. Så det ligner 108 i november. Ej, det kunne være flot. December er så helt specielt, fordi der kommer en masse ekstra udbytter. Men så ligner det, at jeg kommer til at stabilisere mig, hvis jeg ikke laver noget, på cirka 113 om måneden næste år. Ja. Men jeg kommer til at lave nogle ændringer, fordi jeg skal selvfølgelig købe flere aktier. Det er klart. Det er klart. Ja. Ej, det er meget fedt. Ja. Jamen, så lad os gå til emner. Ja. Vi deklarerede det jo sådan set i sidste uge. Ja. At vi vil tage og lige skrive lidt ned, hvad vi egentlig sådan investeringsrelateret foretog os i løbet af sådan en uge. Jeg tænker, for at det ikke bare bliver sådan en liste af for andre end os lidt ligegyldige ting, så synes jeg egentlig bare, at vi køber dem igennem og taler dem igennem, som det er. Så må vi hoppe rundt, som det vi føler, så var det. Ja, der er vi to meget forskellige, fordi jeg vil jo gerne tage det en dag ad gangen. Jamen, det var også det, jeg ville. Nå, okay. Så forstod jeg bare dig ikke. Nej, jamen, det er okay. Det var i stedet for at bare nævne det som en lang liste, så faktisk tale om det med det samme per dag. Hvorfor vi gjorde det den dag. Jamen, så er vi enige igen. Fordi at det er også sådan, jeg virker. Og det er også, jeg har også et flow i mit. Der er også sådan en historie. I hvad jeg du er storyteller. Simpelthen. Ja, men har du så ikke lyst til at starte historien? Jo. Det var mørk fredag aften. Det var fredag aften, og vi havde lige afsluttet med op til podcast. Og helt fyret op af ananas i egen sovs. Så tænkte jeg, det er fandme godt. Og så tænkte jeg, så må jeg nok hellere tage at få kigget på den der Yieldmax Nvidia, når jeg nu har tænkt mig at købe den. Fordi du havde jo stillet nogle kritiske spørgsmål, som jeg ikke havde nogen svar på. I hvert fald ikke nogen gode svar. Så det måtte jeg jo hellere få. Så jeg brugte bare lige hurtigt, fordi det var jo der om aftenen, og man ville også gå hjem og var lidt weekend, og skulle en masse weekend der. Så jeg brugte bare lige 10 minutter på det. Det er ikke noget stort. Lige en Seeking Alpha, lige se nogle tal. Var det virkelig så mange 6 måneder, den havde gået udbytte, og hvad havde den cirka givet, og sådan noget. Var der nogle nyheder relateret til den? Den slags, ikke? Så det var lige den første stik. Så havde vi jo bemærket, at SLRC, den ikke havde givet noget udbytte, som ellers forventet. Og jeg har ikke set nogen nyheder. Vi brugte lige 10 minutter på at lige at undersøge der. Og jeg kan ikke finde noget om det. Jeg kan simpelthen ikke finde nogen forklaring. Nej, de er gået i flyveskjul. Ja, og altså, der er jo den her generelt den 15. november. Men det burde jo så, altså, de vil vel ikke sætte deres status med udbetaling hver måned over styr for at uden grund, altså. Jeg forstår det ikke helt. Så det undersøgte vi, blev ikke kloge på.
Nej, der er ikke noget at hente. Nej. Så lavede vi lidt podcast, admin, i sådan cirka 10 minutter. Og så totalt om fredagen, der brugte jeg 30 minutter på sådan en investeringsting. Ja. Hvad lavede du så? Du lavede lidt sammen med mig jo. Ja, altså jeg lavede det der sammen med dig. Men derefter så redigerede jeg podcasten. Og udgav den. Ja. Og så lavede jeg også et opslag på Facebook. Ja. Sådan så, at folk de kunne vide, at det nye show er ude. Ja. Dem, som ikke har sat det til at følge os på Spotify eller sådan noget, fortæller den en selv. Man kan også selv bede om at downloade nye afsnit og sådan noget. Det tog mig, hvor lang tid tog mig, det ved jeg ikke. 3 kvarter eller sådan noget. Ja. Okay. Jeg sidder jo lige og lytter noget af det igennem og sådan noget, og prøver, hvis vi har haft nogle hoster og sådan noget, at fjerne det. Ikke? Men ellers så gik det egentlig meget hurtigere. Så vi sluttede om aftenen der kl. 21 eller sådan noget. Ja, det er okay. Så det er sådan, var en almindelig fredag aften for mig. Ja. Så jeg startede med at sige, at lørdag, der lavede jeg ikke noget. Nå. I forhold til investering. Nej. Det gør jeg. Det er mig, der laver videoerne til vores YouTube, snart Rumble-kanal. Ja. Og det tog mig cirka 45 minutter lige at lave en video-ting. Og det er med meget tid er bare, at den redigerer, og jeg skulle huske, at den er i gang med det, og så ikke lave en masse andet på en computer. Det er straks den sværeste del for mig, fordi nogle gange så vil jeg bare noget andet, og så kommer jeg til at slukke en computer, mens der står og redigerer. Så det er ikke så smart. Nej. Det er stille og roligt. Der er ikke så meget arbejde i. Jeg finder nogle billeder lidt relateret til, og sådan lige gør det lidt. Og ja, du har jo lavet lyden, så det er jo bare at hive den af. Stille og roligt. Og der plejer jeg jo ofte at have lukket dig til at lave Facebook-opslag, for jeg kan kopiere teksten direkte derfra ind på YouTube-videoen. Ja. Det er jo dejligt nemt. Ja. Så det var det. Og denne gang, der følte jeg mig inspireret til Facebook-opslaget. Det er ikke altid. Nogle gange, så skal man sådan lige bruge lidt tid på at få det til at ligge ordentligt. Men denne gang var jeg inspireret. Ja. Og derfor gik det meget nemmere. Ja, og sådan er det jo gerne. Ja. Skal vi gå videre til søndag så? Ja, søndag der lavede du jo ikke noget. Nej, det gør jeg ikke. Men det gjorde jeg. Nå. Jeg kan afsløre over for lytterne, vi var til vores søsters fødselsdag. Og var hos hende hele dagen. Eller det meste af dagen. Men hos hende, og hun investerer også, der lå der sådan en bog, der hed Smart Money. Af en, der hed, det kan jeg ikke huske, jeg vil sige, han hed Ken Yoda eller sådan noget. Ken Yoda? Ja. Okay. Eller Kenish Yoda eller sådan noget. Ja. Bogen hed i hvert fald Smart Money. Ja. Og det skrev den her japaner. Som handlede om, at Peggy havde et humør af en eller anden slags. At der var happy money og unhappy money. Og det handlede om, hvordan man fremskaffede sig de penge. Om man fik den på en god og ærlig måde, eller en nederdrægtig måde. Okay. Og jeg læste lidt i den her bog, ikke? Ja. Og min storebror Kim, som også var der, han læste også lidt i den, og vi blev begge to enige om, at det var lidt for popsmart til os. Ja. Og det var sådan, du ved, han var lidt for glad for at sige, hvor fantastisk han selv var, og han spillede hjælpe millioner af mennesker, og den her bog kom til at ændre dit liv. Ja. Den har ikke ændret mit liv i hvert fald, for jeg har ikke givet dig listen færdig. Nå. Men jeg begyndte på den, fordi jeg synes jo altid, det er skægt at samle ny viden, og ekstra viden. Og så, det handlede om penge. Jeg kan godt lide at tale og tænke om penge. Men den der, det var altså ikke noget for mig. Den kan ikke anbefales. Nu er det ikke en bogklub, men den får thumbs down herfra alligevel. Ja, jeg har jo altid ment, at bøger er whack. Så derfor så læste jeg den ikke. Jeg prøvede engang. Jeg sad og snakkede om nogen andre steder. Så ja, men jeg så godt, de læste i den, og jeg kunne også godt fornemme på de udtryk, I kom med over fra sofaen, når I sad og lige læste og pegede, og sådan, at det var lidt, jeg havde hån til overs for det, fordi det var vist lidt for hippieagtigt der. Ja. Nok mere for hippieagtigt til storebror end til dig. Ja. Altså, jeg vil så også sige, at han nåede også længere i den, end jeg gjorde. Jeg nåede vel en 20-25 sider eller sådan noget, ikke? Og jeg tror, jeg nåede 50. Ja. Men det er fordi, at Kim, han er rigtig, rigtig god til at skemalæse. Det er jo en læsestrategi for dem, der ikke ved det, hvor man sådan ligesom
enten tager første og sidste sætning i hver afsnit, eller man tager og læser hver 5. ord. Der er flere forskellige måder at gøre det på. Men i hvert fald, man kommer hurtigt igennem en tekst. Okay. Og opsamler essensen, men ikke alt i den. Okay. Så man snyder, det du siger. Det er ikke snyd. Det må du gerne bruge. Ja. Også til eksamen. Nå, okay. Ja, jeg er jo ikke så god til at læse, fordi at jeg, både fordi jeg er ordblind, og så ordene hopper for mig i en bog. Jeg er meget bedre på en skærm. Ja. Så, men sådan det. Men jeg kan jo godt læse en bog, men jeg er ikke specielt fan af det. Ja. Så I læste en skød dårlig bog. Ja, og det var søndag. Ja. Jamen, så mandag, der kigger jeg altså til den. Jeg kørte på arbejde og hørte podcast. Jeg har sådan lidt over en time, cirka en time at gå til på arbejde. Jeg har hørt den her podcast, der hedder Kronede Dage, af ham der Rasmus Fjelder Holme. Ja. Og han har sådan en podcast, hvor han ligesom har et emne, på sådan cirka en halv time tid, hvor det ligesom er om det. Og han talte sammen noget, der hedder Schiller PI, altså Price Earnings Ratio, men i en Schiller-version. Og det er egentlig bare en 10 år, hvis man kan, eller længere. Men 10 år P, man tager, og så tager man justerer den for inflation, og så laver man en gennemsnit. Meget lige det, jeg for eksempel gjorde med Nvidia her, i forhold til deres udbytte og sådan noget. Ikke? Ja. For ligesom at få lidt mere vægtet PI, og så tager man også og kigger lidt på, om der er nogle begivenheder det år, der har gjort noget. Han kommer på eksempler som for eksempel de store børscrack, eller hvad det nu kan være. Meget spændende. Ikke et tal, jeg generelt kigger på. Price earnings er jo det her med, hvor meget man ligesom betaler for, i forhold til, hvor meget firmaet tjener. Hvor meget man så betaler for deres aktier. Det er ikke noget, jeg går meget op i, fordi det tilhører lidt en anden strategi, end den, jeg har, måske. Ja, det ved jeg ikke, om det gør, men det er i hvert fald ikke noget, jeg går meget op i. Så tænker jeg, så må jeg jo nødt til, og jeg har stadig nogle spørgsmål omkring det her med den her Nvidia, eller NVIDIA Yieldmax, om den var god nok. Så jeg fandt en podcast, der hedder Aktieuniverset, og det er sådan en meget taltung podcast, dansk sprog. Og der havde de noget om Nvidia. Jeg stod og jeg har jo skaldt og guldrødder, og jeg har en masse for det sidste høst fra haven af, som jeg lige skulle ordne. Så jeg havde en god time. Så jeg hørte en podcast på en time, hvor de nævnte Nvidia var lige 12 minutter af den. Men for ligesom at få basic med. Og det var faktisk den, der gjorde, at jeg besluttede mig for, at jeg tør godt satse på et firma, der satser på Nvidia. For nu forstod jeg det lidt bedre. Ikke i detaljer. Jeg er jo ikke sådan, der går super meget op i det her med, at man skal kende produktet og hele og alt det der. Jeg er jo mere sådan en, jeg satser på, at der er andre, der også tjener penge, og hvis jeg kan tjene lidt penge, mens de tjener penge, så vil vi nok godt sammen, ikke? Så den hørte jeg, så cirka 1,5 time fik jeg brugt mandag, mens jeg kørte bil på at høre om aktier og ting. Så det er jo meget dejligt. Og mens jeg lavede mad. Hvad lavede du mandag? Jamen, jeg har hørt sjovt nok også podcast. Ja. Og jeg har fokuseret på nogle podcasts om investering for begyndere. Ja. Det synes jeg altid er spændende. Fordi at jeg har en idé om, jeg gerne vil prøve at være et inspiration for folk, der gerne vil begynde. Mm. Og jeg har hørt blandt andet den, der hedder Aktieskolen. Ja. Som er Euroinvestor, som laver og bliver sponsoreret af Saxo Bank. Og det er med Euroinvestors chefredaktør. Ja. Og så Masha Wang. Ja. Som jeg ikke kan huske, hvor det er, jeg kender fra. Der er noget gammel radiovært. Ja, det var hun vist også. Var hun ikke også noget model, eller... Jeg ved det ikke. Sådan lidt... der var et eller andet med, at hun var i hvert fald kendt for sin krop. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke særlig jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, hun er jo også forretningskvinde. Jeg ved ikke lige præcis med hvad. Hun er influencer, så højst sandsynligvis er det noget, at hun sælger reviews og ting eller sådan noget. Men jeg mener, jeg ved virkelig ikke. Og det sammenhæng er det også ligegyldigt, ikke? Men den her Aktieskolen, jeg har hørt de første 2 afsnit eller sådan noget, ikke? Og så tænkte jeg, det er godt nok lavt nu. Ja. Og hvornår kommer vi i gang, ikke? Men så begyndte afsnit 5, 6 og 7. Der var Masha der ikke, eller også nogle gange var der faktisk, men fokus var på en ekspert, de havde inde, der fortalte om ting. Så blev det faktisk rigtig godt. Ja. Så var der noget kvalitet i det.
Men jeg kan ikke lade være med at tænke, hver gang jeg hører andres podcast, at det er godt nok lang tid, de bruger på ikke rigtig at få noget info gennem luften. Altså, det er virkelig lang tid, de bruger på høfligheder og mener du det, når jeg mener det, og sådan ting, som ikke rigtig er... Essensen. Ja, altså, og deres eksperter, de får lov at sige 2 sætninger, og så bliver de afbrudt til, at de skulle forklare et eller andet der. Og så kommer de tilbage og prøver igen med de 2 sætninger, og når en sætning mere, så bliver de afbrudt og sådan noget. Jeg synes bare, det er svært at... Jeg kan ikke være den eneste, der synes, det er irriterende at følge med i. Nej, jeg laver også mærke, jeg har også hørt den samme podcast. Og jeg synes som sådan egentlig også, den er god netop, fordi den tager og griber fat i sådan de simple opstartsting, sådan helt ned til, hvor ser du en aktie, og hvor køber du den. Og det synes jeg er fedt, fordi hvis man ikke lærer det et eller andet sted fra, hvor skal man så vide, eller ikke? Altså, det er jo ikke, det er jo viden, man bliver nødt til at få et eller andet sted fra, det er sådan, når man læser, eller hvad det måtte være, ikke? Jo, og det er rigtigt. Men det var i hvert fald godt, at de fik eksperterne på. Og hvis jeg skal være lidt grov, så de afsnit, hvor Masha ikke var der til at afbryde. Altså, ikke fordi hun specielt afbrød mere, det gør verden altså også lige så meget, men mere fordi, at der ikke var 3 personer i studiet, men bare 2, så blev det bedre. Jeg vil så sige, jeg synes, verden var klart den værste. Jeg synes, Masha ofte stillede bedre spørgsmål, end verden gjorde. Han fordummede lidt for meget. Og skulle lidt for meget... det her minder også om det her. Hvor jeg synes, lad nu være med at forkludre det hele her. Prøv at gå noget simpelt, så skal du ikke afbryde hele tiden. Så skal du lade folk snakke. Ja, han er dårlig til at lade folk snakke. Ja, det må man bare sige. Der var i øvrigt med den, og jeg kan ikke huske, om det var sidste uge. Jeg hørte det må der have været, ellers havde han også skrevet det ind. Jeg hørte afsnit, hvor Lars Svendsen, han var inde. Han er jo, om man kender fra Millionærklubben, som i øvrigt nu kører via YouInvestor-platformen, så vidt jeg har forstået. Ja. Og han kom faktisk med en rigtig god øvelse af at forklare det her med PI, og hvordan at tingene ligesom fungerede. Ja. Med en aktie, hvordan man købte det, og hvorfor, og hvad man egentlig sådan satser på, når man køber noget. At man sådan set satser på dens fremtidige værdi, og man kan få mere ud af den, når er givet, hvilket lyder meget simpelt, men i virkeligheden er sådan lidt komplekst. Men anyways, jeg synes faktisk, det er værd at anbefale til andre også at høre det. Selvfølgelig lige høre Udbytteborg først, og så kan høre det andet, ikke? Ja. Nå, men hvad skete der så tirsdag, Ken? Jeg havde besluttet mig. Det gjorde jeg der, da jeg faktisk hørte den der Aktieunivers podcast. Så jeg købte 8 styks Nvidia. Og ja. Ja, ikke Nvidia. Nej, Nvidia tracker, den er NVDY. Ja. Og det tog cirka et kvarter, og opdateret tracker dividends også. Følges med det. Ja, så var det han. Stille og roligt. Jamen, jeg havde besluttet mig, selve det at gøre det, og det synes jeg også mange af de der begynder podcast, de spiker det bare op, som det er sådan et eller andet helt vildt. Det er det ikke. Det er lynhurtigt. Og det er også der, det er farligt, fordi det er sindssygt hurtigt bare lige at købe et eller andet. Ja. Ja, ikke? Altså. Det er ligesom, når man står på tankstationen, og man har egentlig alle de ting, man skal, og så der skulle lige en muffin, eller en kop kaffe, eller et eller andet, ikke? Ja, det er det. Det er lige til. Ja. Ikke noget problem. Nej. Så det var egentlig bare, hvad der skete for mig tirsdag. Ja. Jeg havde en travl dag tirsdag. Så. Ja. Jeg havde en dag med en del kørsel, så jeg hørte cirka 2 timers podcast, og særligt om value- og vækststrategier. Okay. Hvor at et helt program om hver, som, hvor en fortaler for det fik lov at fortælle om, hvad er det, og hvorfor synes jeg, det her det er fedt. Og der er ting at sige om begge dele. Desværre lå der ikke i kortene, at der også lige skulle være en for udbytteaktier, strategien. Men det kan jo være, at de hiver en også ind en dag. Det kan godt være. Men i hvert fald, det var enormt spændende. Ja. Det var nogle af de ekspertprogrammer i aktieskolen. Ja. Hvor at der kun var 2 i studiet, og derfor mere taletid til eksperten. Det der også er, i øvrigt, bortset fra det med udbytte og repræsenteret. Jeg så lige i overskud-chatten. Søgte nogen, der investerer i udbytteaktier, til at komme ind og snakke. Det kunne du være, du skulle melde dig til det. Ja, det var godt være. Jeg så den, jeg valgte at være, og det er fordi, jeg har været mediemøllen før, og jeg må egentlig alene om, jeg stoler ikke på det. Jeg er bange for, at man bliver fejlrepræsenteret.
Ja. Så derfor så valgte jeg at sige nej, det har jeg ikke lyst til. Og det er ikke, fordi jeg ikke stoler på dem, jeg stoler bare generelt ikke på den slags medier. Ja. Det må jeg bare sige. Men altså, det kunne jeg godt finde på. Det tænker jeg godt, du kunne. Så er spørgsmålet, om jeg har tid til det. Ja. Men det, jeg havde tid til om onsdagen, det var faktisk at høre 4 forskellige podcasts. Og så... og der søgte jeg simpelthen på investeringen på Spotify under podcasts and shows. Og så kiggede jeg lidt. Jeg kan ikke fortælle dig, hvad det hedder, for jeg hørte et afsnit af hver, som jeg synes, der var interessant. Og noget af det... Jeg havde fat i mere end 4 podcasts, og nogle af dem hørte jeg sådan 10 minutter, og så besluttede jeg for, at det ikke noget for mig. Ja. Det var enten for lavt niveau, eller for uinteressante emner. Ja. Det er et hårdt marked, det her podcasten. Jo, men prøv at høre, altså, det er jo fair nok. Folk er forskellige på forskellige steder i deres aktierejse. Og så læste jeg også nogle artikler om Tesla og Yieldmax generelt, som skræmte mig en del. Ja. Fordi, kort fortalt, jeg læste en analyse af et firma, og jeg ved ikke, hvor troværdigt firmaet er. Det siger jeg lige med det samme. Men de brugte i hvert fald en længere analyse på at forklare, at det, som de her Yieldmax, som Coney og Tesla og sådan noget gør, det er, at de sætter en høj pris på aktien, og den falder så løbende, og det fald får du så udbetalt i form af udbytter. Så når der så er gået noget tid, så får du næsten ikke noget ud af dem længere, og du kan ikke rigtig sælge dem, fordi de er faldet til en 10. af værdien. Og de havde nogle eksempler på det, sådan noget, og noget af det har de ret i. Så jeg blev sådan lidt nervøs for, at jeg tænkte, er jeg på vej ind i et eller andet? Er guldfeberen grebet mig? Er jeg ved at lave en fejl, ikke? Men jeg synes bare, at den værste person i verden, du kan svigte og lyve overfor, det er dig selv. Og nu har jeg sagt, at jeg vil. Og man må gerne blive klogere, selvfølgelig. Men jeg valgte så alligevel at sige, nej, nu gør jeg det. Så derfor så købte jeg de her Coney-aktier. Ja. Og opdaterede så inde på Track Your Dividend. Og du ringede også til mig der og snakkede med mig. Ja. Fordi du var blevet lidt bekymret. Og jeg synes, jeg forstår det godt, for jeg blev også bekymret. Det er en svær disciplin, det der. Fordi problemet er lidt, hvem kan man stole på? Fordi vi har efterhånden været længe nok i det her game, til at stort set alle aktier og ETF'er og whatever vi har jeg hørt nogen med der overbevisning og alt muligt andet, tale dårligt om og sige, den er dårlig, og det er bare lidt, og du kan jo ikke se det. Altså, problemet er, det er svært at stole på folk, fordi folk er fulde af lort for at sige livet. Nogle gange. Og det gør det vildt svært, fordi det er jo sikkert også nogen, der tænker om os. Og det er også okay. Det er fint. Det er ikke ond mening, men det er det jo heller ikke for andre nødvendigvis. Hvis det er. Man mener det jo forhåbentlig, hvis man siger det. Men jeg synes, det er svært med det der, fordi ja, man kan også godt lade sig overbevise nogle argumenter, som der lyder rigtigt, men man måske skal have dem lidt for mere fra en kilde. Ja. Mere end en kilde for at ligesom se, om det egentlig passer. Ja, det er rigtigt. For det er så let at bare vinkle noget, og så har man ikke rigtig løjet, men man har måske lidt alligevel, ikke? Og det er altid svært. Man siger jo ofte, at det med at følge pengene. Og så skal man sige, okay, dem her, der sagde det her, sælger de noget selv inden for det lignende marked? Det gjorde de jo så. Ja. Så det er måske et meget godt argument for, at man skal være lidt varsom med, hvor meget man soler på dem. Ikke? Jo. Men det kan man jo også sige den anden vej rundt, jo. At vi har jo også hørt Yieldmax sige det modsatte, men de har jo altså også produkter, de sælger jo. Ikke? Så altså, det er en svær ting, og jeg forstår det godt. Ja. Og ultimativt, jeg gjorde det samme som dig. Jeg købte også, selvom jeg var i tvivl. Fordi, at jeg har ikke lyst til at misse. Jeg ville godt prøve at være med. Og jeg var klar til at tage nederlaget, hvis det skulle komme. Ja. Og jeg kan så sige, at jeg har besluttet mig. Jeg har sat 2 ting ud af det. Det ene, det er, at jeg har besluttet, at nu har jeg købt, og jeg fik samlet en hel del penge, cirka 2400 kroner, til at smide ind i det. Og så lader jeg det så være. Fordi om 15 måneder, hvis at, de kan holde deres udbytte oppe, i forhold til prisen og så videre, så har jeg ikke længere, så har jeg fået de penge tilbage, jeg har investeret i det. Ja. Og så er vi ude i det, vi kalder playing with house money, som jeg godt kunne tænke mig at prøve. Ja. Det kan jeg tænke mig for alle mine aktier, men det kommer ikke til at ske de første mange år med de fleste af dem. Men i hvert fald,
Det er besluttet. Ikke flere penge i dem. Og så lader vi lige gå 1,5 år, og ser der forhåbentlig bliver det ved med at trække $20 ind hver måned. Ja, og det snakkede vi om, du sagde det jo til mig, og jeg har jo lidt alternativt idé til, hvad man kunne gøre. Fordi jeg har da sådan lidt, man kan også leve hele sit liv i frygt, og og være bange, og hvad nu, og så videre, ikke? Nogle gange, så kan man også være så skeptisk at man simpelthen ignorerer fakta. Vi talte lidt om det i forhold til, da vi købte Tesla begge to. Med at, jamen prøv at høre, ingen kan løbe fra, at den har kostet det her, den aktie, og den har udbetalt det her de her gange. Det er der ikke nogen, der kan løbe fra. Det er fakta. Og alligevel, så bruger vi det alle sammen lidt i vores argumenter for, at men det kan ikke rigtig fortsætte, eller det kan ikke rigtig lade sig gøre. Og så bliver det til, det kan ikke rigtig fortsætte. Ikke? Og det er en svær disciplin. Og jeg vil ønske, at jeg havde det sådan helt selvsikkert og sige, nej, kommer bare bliver sådan. Der er ingen grund til bekymring. Men jeg er menneske, som mange andre, og har været forbi den der Mount Stupid der. Ikke? Så jeg ved godt, at du det er fint nok at have selvtillid, men det må også være realistisk. Der er altid en stor chance for, at jeg tager fejl. Ja, og så kan man også sige, at deres argument, eller det de brugte til blandt andet at argumentere for den her konklusion, var også at kigge på kursen og se, hvordan den er faldet. Og den er faldet. Og det er sådan generelt for de her yieldmærker, at de falder. Men om det er nok til, at det er en dårlig idé, det ved jeg ikke. Og det er derfor, at eksperimentet til kører nu. Ja. Den anden ting, der kommer frem til der, og det er noget, du ikke ved, så jeg vil ikke det tale om. Men jeg vil gerne prøve at sælge dig næste uges emne. For der synes jeg, vi skal prøve at gå lidt i kontra til os selv. Lidt væk fra guldfeberen. Og så synes jeg, vi skal lave en top 5 over de mest stabile udbytteaktier. Ud fra vores kriterier. Okay. Så simpelthen blive enige om 5 aktier, som vi siger, de betaler udbytte, gerne hver måned. Men som er så lave udbytter, eller så stabile, eller så kedelige, at vi siger, det er de mest sikre. Så dem vi tror på reelt set, hvor vi ikke er så bekymret, eller vi ikke er bekymret overhovedet. Ja. Okay, det er købt. Det er godt. Købt. Vi er kun nået til onsdag. Ja. Så kom torsdagen også. Du lavede ikke noget der? Dagen er ræd. Ja. Jeg lover at have ondt af mig selv hele dagen. Ja, sådan kan det gå. Jeg opdaterede vores ark der om morgenen kl. 5. Der står jeg op. Ja, så skulle du bare lige prale med. Ja, det skulle jeg. Og også ude at løbe en tur. Nej, det var jeg ikke. Det var jeg virkelig ikke. Men så opdaterede jeg ligesom vores ark. Vi har jo det her dejlige ark. Og lagde mærke til, at jeg nu har fået over $500 ud totalt. Ikke på året desværre, men totalt. Ja. Så det var cirka 200 sidste år, og så må du have rundet 300 nu? Ja. Så så er 318, tror jeg, er rundet nu. Ja. Det er jo ikke helt de der 500 år, jeg havde hovedet på. Det må jeg jo bare indrømme. Men det vidste jeg jo godt, for at sige, hvis det også var nogle måneder siden, at det kommer ikke til at ske. Men sådan er det. Livet ændrer sig, man skal også lade med at holde fast i ting, der bare fordi det var det, ikke? Men ja, så det var egentlig meget hyggeligt. Det var en god dag, startdag. Så købte jeg også lige noget. Jan og jeg, vi har jo vores ASK, altså vores aktiesparekonto, og den køber vi synkron til for 2.500 om måneden. For at ligesom få fyldt den op hurtigt. Og så tager vi ligesom, når den er fyldt op, og så topper vi den op af planen hver år, og ellers så kører månedsopsparing. Så vi køber sådan en, der hedder Eurostocks med 2x50, og så et eller andet ekstra, bla bla bla. Det er en tysk baseret, men handlet i euro fond, som har at gøre med reelt set inden for EU-industri. Ja. Ikke svær industri, men sådan en generel industri. Altså den har at gøre med mange forskellige ting. Men det handler egentlig bare om, når det går godt i Europa, så går det godt for den. Og vi vil gerne støtte hjemme. Så, men ikke helt kun hjemme. Danmark er simpelthen for småt til os. Sådan er det bare. Så det gjorde vi, der fik vi 4 styks. Ja, de er lidt dyr. Sådan det. Den handles jo i euro, så sådan det. Ja. Ja, det var sådan set, hvad jeg gjorde torsdag. Okay. Og jeg lavede som sagt ikke noget. Nej.
Derimod fredag, Ja. så om morgenen, der er der en udbyttebror, der skriver til os. Ja. Rasmus. Og han stiller nogle spørgsmål om der er et eller andet sted, man kan se, hvilke aktier vi har. Og hvor mange vi har dem. Fordi han vil gerne inspireres lidt. Og det vil vi selvfølgelig gerne fortælle om. Ja. Vi gjorde det faktisk også i januar. Ja. Men nu er vi snart ved at være i slutningen af året, så er det på tide lige at opdatere. Så jeg satte mig ned, og så lavede jeg en portfolieoversigt for os begge to, hvad vi har af udbytteaktier. Der er også nogle aktier ud over det, og der er nogle ejendomslån og sådan noget. Men nu er det kun aktier, vi taler om, og kun udbytteaktier. Ja. Og der lavede jeg så et oversigt, og smed den ind på Facebook. Ja. Så her til aften fandt jeg ud af, at jeg kunne åbenbart ikke læse din måde at opstille dine aktier i dit ark. Så jeg havde kun taget under halvdelen med. Ja. Jeg vil så lige sige ting, vi skal jo nok så ændre den igen, for den der Eurostox der, ikke? Det er ikke udbytteaktie. Nej. Så jeg havde ikke lige luret, at det kom udbytterne nu efter. Ja. Men ja, så, og tak for det, at du har lavet det. Det er jo dejligt. Ja. Og det er også tak til Rasmus for at se, være interesseret og tænke, hey, det vil de sikkert gerne sige, for det vil vi gerne. Ja. Vi har ikke så mange muligheder. Og så, det har jeg ikke fået skrevet på, men fredag her, der opdaterede jeg også lige tallene for, hvad jeg har fået ind på de her 3 dage. Det er jeg glemt at gøre. Og jeg har opdateret manus, altså det vi sidder nu og kigger på. Ja. Manuskriptet, det er in the business, så kalder man bare manus, ikke? Det lyder lidt nemmere. Men hvis jeg skal være ærlig, så det her med, at vi forpligter os til ligesom at skrive ned, hvad vi gjorde, det har gjort, at jeg har lavet lidt flere ting, end jeg tror, jeg ville have gjort med. Og det kan jeg selvfølgelig. Jeg tror, jeg har gjort det samme. Ja. Til gengæld må jeg også indrømme, jeg har faktisk ikke fået skrevet alt ned, jeg har gjort. Nej. Jeg tror, det handler ligesom om fokus. Fordi når man har fokuseret og besluttet for, at nu gør vi det her, så er det jo, så er det jo mere i ens hoved. Ja, det er klart. Men der er også ting, jeg ikke har skrevet på. Og det tror jeg handler om, at jeg forholdsvis er god til lige at lave en hurtig ting. Lige, jeg har gået og tænkt over et eller andet, og så skal jeg lige hurtigt ind på min underkonto og tjekke op på, hvad det var. Eller jeg slår lige hurtigt noget op i Seeking Alpha. Og det vil simpelthen tage mig meget længere tid at finde manus frem og lige skrive det ind. Ja. Så jeg lader bare være. Ja, det er jeg ikke. Jeg er sådan mere en, der sætter mig ned, og så bruger lige 10 minutter på det, eller en halv time på det. Så jeg tror, jeg har skrevet alt på, jeg har. Okay. Så du er bedre end mig. Du vil høre også. Jo, ja, tak. Det er godt. Jamen, det var slet. Eller, jeg ved ikke, om jeg er bedre. Jeg laver mere arbejde for samme payout, så det ved jeg ikke. Ja. Måske jeg var dummere end dig. Ja. Men i hvert fald, jeg ved ikke rigtig, om hvor meget det her giver til vores lyttere i forhold til det. Men hele tanken omkring det der med, at skal investeringsfase være sådan en deltidsarbejde? Fordi nogle af de her podcasts, jeg har hørt, de er alle sådan kredser om det der med, at kan vi ikke bare få en let måde at gøre tingene, og så det ikke bliver til et deltidsarbejde at være investor. Ja. Og det kan man sagtens. Og det er det, vi så kalder den kedelige form for investering. Det er at finde dig en fond, et indeksfond, eller en investeringsforening, og så køber du bare op i den hver gang. Ja. Du kan bare sætte fast overførsel på banken, og så sætte... det er bare en måned, så bare en gang. Altså. Ja, ikke? Og det kan du gøre i din bank, og du kan gøre det hos nogen, eller du kan gøre det hos Saxo Trader. Ja. Ikke? Så, og det værste er, det er ikke engang fordi, at det er dårligere, end de der, hvor man arbejder meget for det. Altså, i hvert fald ikke, hvis man ikke er mere bedre til det end andre. Ja. Men hvis du lytter med her, så er det fordi, du godt kan lide livet lidt sværere end ellers. Ja, fordi du synes, det er sjovt. Ja, ligesom også. Ikke? Altså, det kunne være meget nemmere, hvis det bare var nemhed, vi gik efter. Men vi kan virkelig godt lide det med udbytteaktier, og det tænder os. Og derfor bruger vi gerne noget tid på det. Også en ting, der er også lidt vigtigt, og det skal man altså ikke gøre imod. Det handler også om, hvad der er motivation og holdmotivation. Fordi jeg skal være helt ærlig, havde vi ikke gået op i det, som vi går op i det, jamen, så var det så meget lettere at sige, vil jeg virkelig bruge de penge hver måned på det her? Det betyder ikke noget særligt. Det var hellere de ekstra bøger. Jeg tror virkelig, at det, at man har fokus på det, også gør, at det bliver prioriteret højere, og man holder fast i det, hvor man ellers ville falde fra. Nogle gange, så skal man ligesom lidt commit sig til noget, for at det ligesom faktisk bliver sådan noget. Ja. Så jeg tror ikke, at det er helt sammenlignet, at det ene og det andet lige så godt. Jeg tror faktisk, at man får noget med på en rent faktisk får gjort noget ved det konto, så man ikke får ved bare et eller andet dødssygeindeks. Fordi medmindre man så er sådan en type, der det får nok penge, man glemmer det.
Ikke? Altså reelt glimrende, ikke? Så kunne man godt finde på, hvis det var at sige, skal vi ikke hellere gå i byen i stedet for, ikke? Altså, så jeg finde penge derhen, det bliver jo ikke noget alligevel. Og alle de her tvivlting, der kan komme, fordi det kommer der. Ikke? Altså man kan jo sige, at det, som man fokuserer på, det, som man beskæftiger sig med bare, det kommer man automatisk til at fokusere mere på. Altså vi kender det for eksempel, hvis du lige har købt bil, og du har købt en rød bil eller sådan noget. Pludselig lægger du mærke til alle de røde biler i trafikken. Eller hvis du lige har skiftet til et tjenesteselskab, så pludselig ser du, at det er tjenesteselskabs reklamer alle steder. Altså de ting, som vi er bevidste om, dem begynder vi bare at se. Ja, så for eksempel 352. Ja. Det var faktisk meget godt eksempel. Så jo, altså, jeg vil så sige, jeg synes, det har givet mig en god ting, det her med at skrive ting op. Det har faktisk gjort det, at jeg har indset, hvor det er, jeg henter min info, og hvad for en info er det, det er faktisk den, der betyder mest for mig. Og jeg må indrømme, at jeg synes, det er skide hyggeligt at høre podcast, og det er et rigtig godt værktøj til, når jeg skal forstå noget mere bredt. Men langt det meste info, jeg skal ind, det er hurtigt Seeking Alpha, søg på den tickerkode og ind og læse nyheder. Og simpelthen gå i dybden med den enkelte der. Hvor jeg synes, at en podcast er mere for brede emner for mig. Mere sådan du ikke. Jamen, så hører man lige en podcast om, hvor de har lidt om Nvidia og de har Microsoft og whatever, ikke? Og det synes jeg egentlig er ret brugbar viden, fordi det gør det måske også lidt nemmere for mig, at jeg ved, så næste gang jeg skal sidde og undersøge et eller andet, så tænker jeg, det er nok mere podcast vejen, jeg skal gå her, eller nej, det er nok mere at søge ind i nyhederne omkring den specifikke branche eller firma, ikke? Ja. Så på den måde synes jeg faktisk, det har været lærerigt. Ja. Jeg sidder lige og kommer til at tænke på, at jeg faktisk ser forholdsvis mange YouTube-videoer om investering. Ja. Og jeg har glemt fuldstændig at skrive dem på. Ja. Fordi jeg ser det egentlig ikke rigtigt som, research. Jeg ser det bare som, hygge egentlig. Ja. Jeg glemte at skrive på investeringspodcasten, den her også. Det glemte jeg så. Ja. Det er en halv time. Ja. Så havde jeg også glemt det. Nå, ja. Men altså, jeg synes, det har været fint. Det synes jeg også. Kunne vi klare os med mindre? Kunne vi skære noget af det væk? Sagtens. Ja. Ja. Men det er ikke nogen tunge, der noget af det. Nej. Altså, jeg har da ufuldt underholdt. Og man kan sige, for eksempel der jeg brugte en time på at høre en podcast, det var det, eller bare høre de samme playlister, jeg på Spotify, jeg har for 117 gange. Altså, hvis jeg skulle være sådan en lille smule grov, så kunne jeg sagtens bare investere i de her aktier, mundtlige udbytteaktier, uden overhovedet at vide noget om dem. Altså, det kan man. Man må gerne være opføre sig tåbeligt med sine penge. Ja. Men sandheden er, at folk kunne måske klare det lige så godt som mig. Ved bare at sådan sige, okay, jeg vil bare have udbytteaktier, der er mundtlige. Og der er nogen, der hedder et eller andet. Det er lige meget, jeg køber dem. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej? Så man behøver ikke bruge alt det her tid til det. Nej. Men man føler sig mere i kontrol, når man bruger noget tid på det. Ja, men man kan også sige... Og man bliver sgu også klogere. Ja, og jeg tror også, det handler også den der med at holde ved. Altså, for jeg tror, at det kommer også på, hvad man er. For jeg er sikker på, for nogle mennesker, der er det fuldstændig ligegyldigt, om de holder øje med det, eller ikke holder øje med det. De har samme position i forhold til det. Sådan er jeg bare ikke. Så. Nej. Men ja, det er rigtigt. Ved du hvad? Lad os komme til ugens citat. Ja. Det er apropos igen. Ja, det har jeg valgt. Jeg vil godt lige sige, det er Benjamin Franklin. Ja. Han er godt at komme med mange. Jeg har jo regnet ud, hvorfor det er så mange af de der for den tid af. De har så mange citater. Ja. Det var fordi folk faktisk lyttede til dem og skrev ned, hvad de sagde. Det gjorde de jo ikke med alle mulige andre, der sagde kloge ting også. Ja. Altså, så det var... Og så også fordi, at det rejste rundt i landet og holdt foredrag. Men det var ikke alle, der kunne være der. Men den, der var der, det var journalisten fra den lokale avis, som skrev det ned og skrev lange artikler om det. Så men Benjamin Franklin, jeg kan lide ham mere og mere, som jeg hører citater på ham. Jeg har oversat det, fordi... Men du får lige originalt citatet først. Originalt citatet fra Benjamin Franklin er: Remember that time is money. Oversat: tid er penge. Eller husk, at tid er penge. Og vi har jo hørt det mange gange før. FIRE-bevægelsen lever jo af det her som et dekret. Fordi at mange siger jo, ja, fint nok, men FIRE handler om frihed.
Og tiden tiden vi bruger på arbejde, skal ligesom skabe nogle penge. Men hvis vi måske kunne bruge lidt mindre tid på arbejde, så havde vi mere tid til os selv, og så har vi ligesom skibet mellemmanden her. Og tjene penge for at så købe sig selv fri, men bare holde fri, og så leve med, at du tjener lidt mindre. Og det er en filosofi, jeg selv er over de senere år blevet mere fan af. Fordi at tiden er det vigtigste, vi har. Det er der mange, der har sagt, og når man er ung, så forstår man det ikke. Det gør jeg heller ikke. Der er sikkert nogen, der gør, men altså sådan generelt set, ikke? Så taler det generelt her. Og jo ældre jeg bliver, jo mere jeg indser jeg, at det er sindssygt vigtige ressourcer. Og den kan ikke, du kan ikke rigtig bytte den om igen. Det er ikke fordi, at sådan, jeg har 1 million, så kan jeg lige købe mig 1 år ekstra. Det er ikke sådan, det fungerer. Så derfor så er det vigtigt at tage den, når du kan. Også hvis det koster dig lidt penge. Fordi tid er jo penge det samme. Ja, det er rigtigt. Jeg kommer også til at tænke på sådan, skyggesiden af det her med at tænke på tid som penge. Og det kommer meget til udtryk til folk, som ligesom, hver gang man siger, ja, men så lavede jeg lige det her i mit værksted og byggede det sådan noget. Hvor lang tid tog det der? Og det tog mig 3 kvarter. Okay, 3 kvarter til en timeløn på 344 kroner, så kommer det til. Det har kostet dig så meget. Det kunne bedre betale sig, at du gik ud og købte den ting, og så gik en time mere på arbejde i stedet for. Og det synes jeg bare er en virkelig nederen måde at tænke på. Ja. Og den slags mennesker synes jeg er dybt irriterende. Og det siger jeg gerne til dem. Ja. Jeg er fuldstændig samme holdning. Jeg vil dog lige sige en ting. En ting, jeg ofte prøver at sige til folk, når jeg møder dem, for jeg møder også til argument. Så siger jeg, jo, men nu skal man lige et øjeblik. Det var tirsdag aften mellem 20 og 20.45. Kunne du gå på arbejde der? Fordi det kunne jeg ikke. Nej, godt. Så er det ikke relevant. Ja. Altså, det er meget fint. Ja, men det kunne man, hvis du ikke kan det rigtigt, så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Ikke? Ja. Altså. Jo, altså man kan så sige, at deres argumentation kunne være, jo, men så kunne jeg lægge den fra onsdag fra 16 til 17. Ja. Nej. Men igen, det er jo også, hvad ens mål er, fordi jeg er da sikker på, at man har brugt det. Nu har jeg jo selv værksted, og det er da fantastisk at bruge tid af. Det ser jeg da helt klart som fritid. Ja. Altså, jeg ser det jo både som fritid og arbejde, når jeg kan sælge noget af det, jeg laver en gang. Ja, men jeg ser den mest som fritid, men ja, selvfølgelig er det også det. Men ja, det er rigtigt. Men tid er penge på godt og ondt. Ja. Ja. Men jeg synes, vi selv kan vælge, om vi vil tage det gode eller det dårlige med fra. Ja, bestemt. Og der vil jeg klart anbefale, at man tager det gode og efterlader det dårlige. Generelt i livet, vil jeg sige. Ja. Rigtig, rigtig meget i livet handler om din opfattelse af tingene, frem for hvad der faktisk sker. Selvfølgelig er der nogle ting, der sker forfærdeligt, alt muligt ligegyldigt, hvordan du vinder og drejer det. Ja. Men rigtig mange ting er sådan set ærligt talt mest afhængig af, hvordan du tager det. Ja. Så lad være med at tage det alt for bogstaveligt og gøre dit liv op i penge. Ja. Fordi det tror jeg ikke, du bliver lykkelig af. Nej, det er i hvert fald noget, der tyder på, at det er ikke nødvendigvis den afgørende faktor. Nej. Det kan selvfølgelig hjælpe og alt muligt andet. Ja. Men ja. Men lad os sige, at det var nok for oraklerne. Ja. For det kan vi godt betegne os som. Det kan vi. Men vi kan ikke være finansielle rådgiver. Nej. For det er en uddannelse. Det er sådan noget med papir. Ja. Og det er en uddannelse, som gør, at vi kan stå til ansvar for at rådgive dig. Det har vi ikke. Nej. Vi rådgiver ikke. Nej. Vi fortæller om, hvad vi laver, hvad vi tænker. Og du må gerne blive inspireret. Du må gerne blive motiveret. Du må også gerne blive underholdt. Ja. Men du må bare ikke tro, at det er finansiel rådgivning, som passer lige præcis for dig. Og derfor så bruger du næste måned husleje på at købe udbytteaktier. Du skal generelt bruge huslejepengene på husleje. Det er derfor, det hedder det. Ja. Jamen, skal vi ikke bare rykke videre? Det synes jeg, fremad i livet og verden. Jeg blev ringet op af dig om det her, du har set det her med Yieldmax og hvordan det var. Og jeg blev oprigtigt også bekymret. Så jeg har besluttet mig for, at jeg bliver nødt til at undersøge Yieldmax fra flere forskellige kilder. Og så se, om det virkelig er så godt, som jeg håber. Og jeg siger her, håber, og ikke tror, eller ved. Men fordi jeg er klar over, at jeg er biased her, og jeg håber på det, og ser det i et lysrødt lys, fordi jeg gerne vil have, at det skal være rigtigt. Så jeg vil prøve at være kritisk over for selv, hvilket er sindssygt svært. Men jeg vil prøve at gøre det alligevel. Ja. Og så vil jeg se nogle YouTube-videoer, eller høre en podcast, som umiddelbart kommer irriteret, fordi de sikkert vil påstå noget andet, end det jeg helst vil tro på. Men ved du, sådan er det med bias, det kan godt gøre lidt ondt, når det er, man ligesom vil gå op med det.
Men jeg vil gøre det med det formål, at jeg bliver simpelthen nødt til at finde ud af, om græsset er grønnere derovre, Gilmax, eller om det bare har nogle skyggesider, jeg har været blind overfor. Fordi hvis tager det, så vil jeg hellere tilbage til nogle af dem, som måske er en lille smule mere sikre i det. Nogle ETF'er, som du er kendt som tidligere de mest risikofyldte, jeg havde. Eller noget helt andet. Fordi at jeg vil jo gerne have, at det ikke falder på gulvet det hele. For jeg har bygget noget op her, så jeg begynder at mærke og føler, at har en vis vægt af portfolien. Ikke? Og det ville jeg være ked af, at det gik ned. Fordi at jeg var forblindet af, at var det bare lidt og det hele. Ja. Så jeg vil prøve at være kritisk. Og det er svært. Så hvis nu du, kære lytter, har noget, hvor du tænker, jeg har sagt det her hele tiden. Det er sådan her. Ham her, han siger det rigtig godt. Så send mig lige linker. Ikke? Lige ind på Facebook, ikke? Og så lige send linket. Fordi jeg har brug for at se mig selv i øjnene og se, om jeg mener det her, eller om det er bare noget, jeg håbede på. Så det vil jeg gøre. Jeg har en lille måneds tid. Ja. Refleksionsnovember. Det bliver det nye. Nå, okay. Ja, jeg har ikke lagt nogen sådan planer. Nej. Fordi der sker noget igen i slutningen af måneden. Men ikke før det. Nej. Det, der tænkte, skete jo, det var jo, at det har vi nævnt, at vores udbyttebureau Rasmus, han kom ind og lidt efter noget inspiration til, hvad kunne han investere i, hvad har vi? Ja. Og det har vi snakket om, at vi lagde ud til ham. Og hvis du derude, kære lytter, også har lyst til, at vi laver lidt arbejde for dig, eller har nogle spørgsmål, så vil du finde, at vi er utrolig åbne, og vi prøver at være autentiske og ærlige i alt, hvad vi laver. Og du kan finde os ind på Facebook, der hedder vi Udbytteord. Yep. Og skriv til os, vi snakker gerne med dig. Og skriv også gerne i kommentarfeltet, hvis du gerne vil tage samtalen åbent. Ja. Det gør vi også gerne. Ja. Og ellers... Vi findes også på YouTube, hvis man nu ikke er på Facebook. Ja, eller Rumble, hvis man ramte YouTubes bane af adblocker. Ja. Ja. Jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at skulle se 2 reklamer på 2 minutter og 15 sekunder hver, før jeg ser en video. Det gider jeg ikke. Men Richard, han lægger alle vores bagkatalog og videoer op på Rumble. Så det sker nok på et tidspunkt. Ja. Han gider sig nok. Ja. Lige nu har du lige noget travlt med noget børnefødselsdag. Det har jeg nemlig. Og derfor så er det også blevet tid til at sige tak for i dag. Tak for i dag. Hej. Hej.